først af, det her det er jeres bedeflag, som vi har taget med op til Monkey Temple. Og lige om lidt skal de hænges op. Og kan I se alle dem, der er i forvejen? Og vi hænger jeres op lige her, så de kan hænge og blæse sammen med de andre. Så. Ja, nu hænger de der. Og den her trappe, den går lige op til lærernes tempel. Det er rigtig fint.